Hej. Jeg tror, vi går til en indgang her. Og så kan vi gå op ad strøget og stoppe et par gange og synge også. Jeg ved også sammen, at de har en super god stemme. Og I kan også Singing in the Rain, ikke også? Regn i København. Det er regn i København. Kloakken løber over, og regn byen til gavn. Dog på vores CO2 i vores atmosfære. Og nu har de fortudet vores færd. Som inviterer dem til at være med i klimabevægelsen. Så der er 3-4 stykker af dem. Så Vil du sætte mig lidt ind i, hvad det er, I har gang i her? Ja, helt klart. Det er, altså vi er klimabevægelsen. Det er sådan en nystiftet bevægelse, som er stiftet for 3 uger siden faktisk. Det er bare folk, der vil have sådan en seriøs klimapolitik, der er baseret på videnskab og ikke sådan noget udvandede politiske kompromiser, der ikke duer. Og nu går vi med til en stor demonstration på Kongens Nytorv, der bliver arrangeret af Levende Hav. Det er sådan en fiskerforening, eller de beskæftiger sig med havpolitik. Og de er baseret i Vestjylland, og de har taget initiativ til at arrangere en stor demonstration på Kongens Nytorv. Er det ikke fint med paraplyerne? Jo. Og paraplyerne, filmer du stadigvæk? Hvad for noget? Du filmer endnu? Ja, jeg filmer stadigvæk. Godt. Paraplyerne, det er for at symbolisere, at Danmarks klima bliver... Jeg skal? Ja, okay. Skal vi ikke prøve at følge sig af? Det paraply symboliserer, at Danmarks klima bliver vådere. Det kommer til at regne mere og mere. Der er mange, der tror, at på grund af global opvarmning, at Danmark bliver sådan en ferieparadis med stranden og badetøj hele tiden, fordi det bliver varmere. Men sådan bliver det slet ikke i Danmark. Det bliver bare vådere og vådere hele tiden. Kommer der regn og flere uvejr og storm og så videre. Så det bliver slet ikke behageligt for nogen. Heller ikke Danmark. Altså, vi er ikke partipolitisk. Vi går ikke, altså, vi kommer ikke til at sige, at du skal stemme for A, B, C, D. Vi går ind for en bedre klimapolitik, så vi er klart politiske på den måde, ikke? Ja. Det er, altså problemet er i bund og grund politisk. Den er ikke teknisk. Altså al teknologien findes nu. Vi skal bare have den implementeret, og det er den politiske vilje, der mangler. Og så vi skal bare tvinge dem til side og tvinge dem til at, altså politikerne tvinge dem til at træffe de rigtige beslutninger, ikke? Så det ikke, det skal gøres nu, mens vi har tid nu til at stoppe det der af globale opvarmning. Så jeg tror ikke, det bliver svært at vokse. Lige nu er det kun 30 og sådan noget, men jeg tror, at til næste år vi kan sagtens være flere 100. Og forhåbentlig rigtig, rigtig mange til klimakonferencen i København i 2009 om 2 år. Der skal afløseren til Kyoto-protokollen forhandles. Det gør de faktisk lige nu på Bali i Indonesien, men den sidste, den kommer til at blive skrevet under eller noget i København i 2009 om 2 år. Til den tid, der vil gerne være rigtig mange, forhåbentlig flere tusind, og være med til at påvirke beslutningerne, ikke? For en aftale, der er baseret på videnskab, og der går ind for... Altså vi skal sætte vores CO2-slip ned med rigtig mange procent. Ikke de der 5-6%, der er i Kyoto, men rigtig mange, 90% eller sådan noget, om 20 år eller 30 år. Ja. Det hedder løbesedler på dansk.
climate change politics. And well, of course it's in Danish, but I hope you agree. I do, yeah. Nej, vi skal have seriøs klimapolitik, der er baseret på videnskab og ikke åndssvage politiske kompromiser. Sådan nogle unge SFU-piger, fordi de vil gerne ind og være klimaaktivister. Okay, hvis kameraet går under, så er det også med i klimabevægelsen. Åh nej! Jubi! Så først op. Ja, så seerne med. Det er en total top i orden klimademo det her. Jeg har virkelig glædet mig til den her klimademo. Og folk de er totalt friske med deres paraplyer og banner og så videre. Vores næste møde det er den 3. januar i København og 2008. Og der er alle velkommen til at møde op. Og det vi ligesom finder ud af hen ad vejen med udvalgsmøder og hvad vi skal lave og aktioner, for eksempel en firehjulstrækkeraktion og så videre, det vil vi så skrive rundt om på mails til dem, der giver os deres mailadresser. Hvis man så sender en venlig mail tilbage om, at man ikke er interesseret i at modtage mails fra os alligevel, jamen så behøver man ikke modtage det alligevel. Ja. Men hvis man giver os ens mailadresse, så skal vi nok sørge for at holde folk underrettet om, hvad der ligesom sker i klimabevægelsen. Det er en ret ny bevægelse, som ligesom er under udvikling, så lige så stille og roligt, så finder vi ud af nogle aktioner og nogle foreningsformer, bevægelsesformer osv., som passer til os. Ja. Det er en strid, vi står foran i den kommende tid. Og i den strid er det vigtigt, at nogle af os, der har været med i mange år, holder ud lidt endnu. Men det er også vigtigt, at der kommer nye, unge og friske kræfter til ind i vores bevægelse. Og derfor synes jeg, det er fantastisk, at der ud af ingenting nærmest her inden for den sidste måneds tid er opstået en ny bevægelse, der kalder sig Klimabevægelsen, og I har måske set den gå med os rundt omkring på Kongens Nytorv. Det er det sidste skud på stammen, og derfor skal de have det sidste ord i dag. Velkommen til Klimabevægelsen. Hej med jer. Jeg hedder Liv, og jeg er med i Klimabevægelsen. Klimabevægelsen er en helt ny organisation. Vi startede for 3 uger siden, og vi vil gerne have flere medlemmer. Vi vil gerne have jer alle sammen med. Vi vil gerne kæmpe for en mere seriøs klimapolitik. Så hvis du synes, at vi skal stoppe den globale opvarmning nu, og hvis du synes, at vi skal have en klimapolitik, som bliver baseret på det, som forskningen siger, det som forskerne siger er nødvendigt at gøre, og hvis du synes, at der skal handles nu, så kom og vær med i vores klimabevægelse. Og der står nogle folk med farvestrålende paraplyer der og der og der. Og de har nogle lister, hvor du kan skrive dig på, og så sender vi en invitation. Du kan også gå ind på vores helt nye hjemmeside, som hedder www.klimabevægelsen.dk. Klimabevægelsen med AE. Så kom og vær med.